8. Hvad er der? Må jeg fortælle dig en lille gyserhistorie? Det må du da gerne. Men nu må du altså ikke blive alt for bange. Det lover jeg dig, det gør jeg ikke. Jeg elsker gyserhistorier. Okay, det er fordi, at det er sådan en, hvor man er ude på badeværelset, slukker lys, og så kan man sige, hamon! Og så er der en, der kommer efter dig, hvis du siger, hamon! Det var det for den gyserhistorie. Det må du ikke gøre. Jeg er i hvert fald ikke med. Nu går jeg! Det gider jeg aldrig høre igen. Jeg er i hvert fald ikke en fangebuk, så jeg kan også gå ud og gøre det selvfølgelig. Okay, prøv det. Hamon! Nå, det virkede ikke. Ja!